Det er nu 6. dagen. Det er på torsdag. Og jeg er lige kommet ned fra vores bjergbestigning på Tubacal på lidt over 4 km. Det har været indtil nu en fantastisk tur. En tur, hvor jeg er blevet presset fysisk, absolut, og psykisk, men det er gået over al forventning. I dag har været helt klart den hårdeste dag. Vi startede i morges klokken 4 med bevæget og fik noget morgenmad og kom afsted op mod toppen. Det var mørkt til at gå og starte med, så vi havde pandelarm på. Efter vi havde fået pandelamperne på, så var det afsted. Det var fuldstændig kulsort. Månen lyste lidt op, men ellers var det bare fremad. Den første time, den var rigtig, rigtig hård, og det skulle også være den, der var teknisk sværest, og det var den også. Jeg var ret smadret, også måske på tidspunktet, men jeg ved ikke, måske også fordi min aften, vil jeg sige, jeg stadig sidder ret meget i kroppen lige der klokken midt om natten. Og jeg tænkte mange gange, det går ikke. Prøvede at tænke, jeg skal klare det, det skal nok gå, og så tilbage, ja, det går ikke. Men det gik, og efter en time, halvanden, begyndte det at belyse sig, og også lidt varmere, og min krop begyndte ligesom at vågne, og det blev nemmere. Så de næste 2 timer gik bedre, selvom det var vanvittigt hårdt, bare opad. Men det var fantastisk at gå derop og komme op til en fantastisk udsigt. Efter vi havde været på toppen, skulle vi selvfølgelig ned igen, og vi skulle lige så langt ned, som vi var startet fra, så det var ned til fra 41 ned til 3200 meter. Jeg har egentlig tidligere, jeg synes det var lidt svært at gå ned af i forhold til at lige finde fæstene, og min har en fod, der gør lidt ondt, men vi skal ned til basecamp, så det gik ned af. Og egentlig der tror jeg, det ramte mig den her kæmpe overvældende følelse af sejr, og jeg gjorde det, og det blev også til mange tårer over hvor stort det er, at jeg kan stå her i dag. Ja, nu tyder jeg lige lidt mere. Det har jeg gjort meget i dag. Men jeg er bare super, super glad. Fordi jeg tænker også meget på år tilbage, hvor jeg var her. Hvor jeg var der, og hvad jeg lavede, og hvilke fremtidsudsigter jeg havde der. De var ikke specielt positive eller lys. Og nu sidder jeg her i lyset højt op på Marokkos bjerge. Fordi jeg tænker, min rejse har jo været meget længere end de her 4 km op til den her top. Jeg har været, tænker jeg, nede i den dybeste dal, hvor jeg egentlig jo har mistet alt, for så at klatre mig op derfra. Når man er nede i den her mørke dal af sygdom, så tror jeg bare, det er uendelig vigtigt, at man tør kigge op og kigge efter de drømme og lys, man kunne drømme om inderst inde. Og så er det ellers bare et skridt ad gangen og deroppe af, fordi lige pludselig så er man sgu højere op end man troede, måske end det man drømte om. Jeg havde aldrig nogensinde troet, jeg skulle bestige bjerget 4 km, men det kan jeg også. I forhold til hvad jeg har mærket til min sygdom, så har det egentlig været ganske lidt, hvilket har været rigtig, rigtig dejligt. Jeg skulle lige huske på, tror jeg, at trække mig lidt og holde lidt pauser. Men da jeg fandt ud af det, hjalp det. Vi heldigvis sov en god del, gået tidligt i seng, fordi vi var rigtig trætte. Kun lige i dag, synes jeg, hvor hvis vi går ned i 3,5 timer og koncentrerer os rigtig, rigtig meget ovenpå, at vi havde været tidligere op og vandret 3,5 timer op også, kunne jeg godt mærke, at jeg var træt i hovedet. Mine sanser, de begyndte at falde sådan, jeg kunne mærke i hvert fald lidt, ikke en masse, men jeg kunne mærke, at de blev lidt mere sårbare og lyde og lugte, og det kom lidt mere ind det hele. Men jeg fik taget noget medicin, og det hjalp, og så fik jeg spurgt om de andre ikke lige gad gå lidt tættere, så jeg ikke skulle sådan overskue hver eneste trin og hver eneste sti, og det var de skulle friske på. Jeg synes, det var lidt svært lige i starten, og i forhold til min sygdom, hvad skulle jeg sige, hvor meget, men jeg fandt ud af, at det var nogle rigtig, rigtig flinke folk. Vi var kun en lille gruppe på 9, og jeg var egentlig ret hurtigt tryg ved dem, så jeg valgte at fortælle, at jeg havde en psykisk sårbarhed, og at det her, det var en kæmpe udfordring for mig, hvor at en rejse fra at være rigtig, rigtig syg til at kunne det her i dag,
Og det har lidt rigtig mange gode snakker på vej op i bjergene. Og ja, dejligt at have gået hele mig med, uden at jeg skulle skjule noget. Ikke at det har fyldt en masse, men det har været plads til det, og det har været befrielse. Jeg ved godt, at jeg ikke bliver rask af at bestige bjerge, men jeg tænker alligevel, at det har været en kæmpe udfordring, og det har været enormt stort for mig at klare det, og det har været fedt at klare det alene og være afsted selv og finde ud af, at det kan jeg sagtens. Jeg har været nødt til at være opmærksom på, hvordan jeg lige havde det, men det har også været, og det har gået. Og hvor har det været fantastisk, at jeg nu er lovet til et dag, og snart skal vi hjem igen, men det har været en kæmpe oplevelse. Jeg håber, at nogen, hvis de ser det her, får lyst til at selv at tage imod en udfordring, der måske er større, end de tror, at de lige kan, men tør hoppe ud i det og prøve sig selv af, fordi jeg tror, at mange vil opdage, at de faktisk kan meget mere, end man tror, man kan. Jeg vil ønske, at jeg en dag kommer med til at arrangere, at andre, der har kæmpet med psyken, også kan få lov at komme ud og vandre og presse sig selv og afprøve sig selv, og komme ud i naturen og væk fra stress og alt det her og sygdom, og egentlig bare komme ud og give den gas og opleve den sejr, det er, når man klarer en bjergtop.